Hvad så det allesammen? Det er Kovacs her, og jeg er tilbage med noget mere Jetpack Joyride. Der var flere af jer, der nævnte, at det kom fra et spil, man kunne spille på smartphones og alt sådan noget, der er finurligt noget. Og jeg tror faktisk også, jeg har spillet det selv engang. Men ja, det er ikke lige noget, jeg kan huske, men jeg kan faktisk godt huske, at jeg har spillet noget tilsvarende for et par år tilbage. Så det synes jeg bare lige, jeg vil have med. Men jeg spillede lidt siden sidste gang. Ikke meget, men bare lige lidt. Så jeg har fået lidt flere coins, men vi mangler stadig lige det sidste for at kunne få de 500, det kræver for at købe en ny jetpack. Men så er spørgsmålet så, om vi skal vælge den til 500, eller om vi skal spare op til den til 1000. Og der fløj jeg da lige igennem noget, som man måske ikke nødvendigvis kunne flyve igennem. Så det er jeg lidt i tvivl om, men jeg tror umiddelbart, at vi snupper den til 500, fordi det umiddelbart vil give bedst. Og hold da op, der er mange coins lige her og nu og her. Så vi har allerede nu fået 64 coins. Det er jo en hel stack. Så det er jo egentlig en ganske udmærket start her på den her video. Ja, okay. Der fløj jeg så ind i sådan en der krabat og så. Ja, okay. Men vi fik 64 coins. Vi nåede ikke op på det højeste, men lige nu der tror jeg egentlig bare, at det er at samle lidt coins. Og så forhåbentlig kunne købe en ny jetpack. Jeg ved ikke, om det gør noget specielt, at man køber en ny jetpack, at man kan flyve hurtigere, højere, sejere og bedre, eller om det bare er rent udseendemæssigt. Det er nok det sidste, men det synes jeg egentlig også et eller andet sted. Det gør nok en del. Så, men I tog rigtig godt imod den her video sidste gang, og det er jeg rigtig glad for. Det klarede jeg ikke så godt. Så hvis der er, I kunne tænke jer at se en episode mere, så er I mere end velkommen til at smide et like og skrive det i kommentarerne. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og ja, så må vi se, hvordan det her det kommer til at gå. Jeg tror næsten, at min highscore fra sidste video bliver tæt på umulig at slå, fordi at i hvert fald, nej, det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Det kan godt være, at jeg prøver at gå, give mig i kast med ligesom at prøve at gå indad efter at slå rekorden og sætte en ny. Det kunne måske være en god idé at prøve. Men lige nu, der er det altså bare lige at samle nogle coins, så vi kan få en masse af de her ting. Kan vi gå under her, det kunne vi godt. Det var lidt af et sats at tage, men vi har samlet 14 coins indtil videre i den her runde. Og det skulle meget gerne gå op og blive meget mere. Og det blev det allerede der. Der dobblede vi det. Vi fik faktisk mere end dobbelt så meget. Så det var egentlig ganske, ganske positivt. Og det lyder lidt som en Elder Guardian, eller bare en almindelig Guardian, når man bliver sendt afsted den der. Så det kunne, ja, jeg ved ikke. Men jeg synes, det er meget fedt koncept det her, og hvis der I har nogle andre maps, som I godt kunne tænke jer at se mig spille, eller et eller andet, så er I mere end velkommen til at smide en kommentar omkring det med forslag, fordi det, altså gerne noget sådan noget her 3D minigame lignende ting, det vil være super fedt, fordi jeg synes, det er meget sjovt, det er meget nyt, tænker jeg, så det kunne være meget sjovt. Så hvis der I kender til sådan nogen, så er I mere end velkommen til at smide en kommentar om det, også bare generelt andre maps, så skal jeg nok tage et kig på dem. Og så spille dem, hvis de ser interessant ud. Men det går jo ganske udmærket med det her. Vi har fået samlet en del coins, så jeg tror, vi er næsten op på 400, hvis jeg ikke tager helt fejl. Det kan godt være, at jeg tager helt fejl. Men det finder vi ud af lige nu, fordi at jeg tænker, at vi lige går ud og kigger på det. Og så måske prøve at se, om vi kan kigge på nogle af de der achievements. Vi har 350. De her achievements herover man kan få. Om der er noget der, der er interessant. Og prøve at se, om vi kan finde. Best map ever. Rate this map. Okay, det må vi lige kigge på det andet. Okay, man skal få en score mindre end 50. Skal vi prøve det som det næste? Og score 69 coins præcis. Okay. Nå, jump 5 gange. Jeg læste som slå 5 gange. Look down. Look up. Så fik vi en achievement. Woohoo, parkour. Okay, nej, det parkour, det vil jeg simpelthen ikke begive mig ud på lige nu. Men nu skal vi simpelthen prøve at få under 50 meter. Det skulle ikke være umuligt, men så igen. Vi ved aldrig, hvad fremtiden bringer. Okay. Og det var præcis 50. Vi fik achievement. Så det er jo super. Det kan vi skrive ned bag øret, at vi har fået den achievement. Men nu skal vi så, ja, prøve at finde en ny achievement, vi skal klare, tænker jeg. Jeg ved ikke, om I gerne vil se mig klare de her achievements, men det kunne da være meget sjovt. Jeg tænker umiddelbart, at det er en del af mappet, at man ligesom forklarede dem. Play this map for 1 hour. Det er vi vel okay i gang med.
dø 50 gange. 50 gange! Jeg tænker umiddelbart, hvis vi går hen i statistikker, så er vi hvad? Kan man ikke se, hvor mange gange man er død herinde? Jo, her. Eller, nej, det ved jeg ikke. Jeg har 0 døde. Hvordan skal jeg så dø 50 gange? Nå, det ved jeg ikke. Og den der igen. Spil den i en time. Det vil vi vel også et eller andet sted godt på vej til. Vi har spillet det i 21 minutter. Backstage. Besøg museet. Det ved jeg ikke, hvordan vi gør. View the credits and subscribe. Nej, det gider vi ikke. Eller, det ved jeg ikke. Nå, vi... jeg tror måske, at man, når man dør, det er bare, når man crasher. Tænker jeg umiddelbart, det må det næsten være. Men jeg tænker, det ikke er et mål i sig selv at dø så mange gange. Sådan bare for sjov. Så nu tror jeg bare, vi samler nogle coins her. Og måske prøve at sætte en ny high score. Det tror jeg måske er et godt udgangspunkt. Så kan det godt være, at jeg måske prøver at klare den der parkour. Men jeg tror måske, at det bliver klippet til og fra, sådan, så det passer lidt ind. Fordi jeg synes ikke, det er det fedeste at spille, når vi spiller et map, der går ud på at flyve med jetpack. Og så også fordi, at jeg er rimelig overbevist om, at jeg vil dø 897 gange, hvis jeg prøver at lave noget parkour. Det har I måske allerede lidt bemærket, at jeg ikke er den bedste til parkour. Men sådan er det jo. Man kan ikke være den bedste til alting. Og jeg er så uheldig ikke at være god til noget, men det er jo et eller andet sted også et talent. For hvis man ikke er god til noget, så er man god til ikke at være god til noget. Det ved jeg ikke, om man skal tage det som et kompliment, eller hvordan man skal se på det, men... Nå. Nu kommer vi til den her del af mappet, hvor det er, de her er der. Jeg ved ikke rigtigt, jeg synes bare, det er fedt, når man kommer til en ny del af mappet, som man ikke har set tidligere. Eller nu har vi så set den her del tidligere, men når man ligesom kommer væk fra den der standard del af mappet. Og wow, jeg ramte den ikke engang. Okay, det gjorde jeg nok, men det var da irriterende. Nå, nu er vi næsten op, jeg tror vi er oppe på 400 faktisk. Så vi skal bare have 100 mere, og så kan vi købe os en ny jetpack, og så bliver det super fedt. Det bliver super cool. Oha, der var lidt coins der. Spørgsmålet er, at om vi skal gå efter og få de der 69 coins og så dø, eller om vi bare skal tage det, som det kommer. Ja, jeg ved det ikke. Det bliver ikke. Jeg rammer den ikke, altså. Ej, det irriterer mig. Det irriterer mig lidt. Men ja, det går nok. Jeg føler i hvert fald, at jeg er over raketten, men det var jeg så tilsyneladende ikke. Men det går nok. Men jeg tænker, at det nok skal gå alt sammen. Men jeg tænker umiddelbart, at vi prøver at spare op til en ny jetpack, fordi det tænker jeg vil være meget smart. Så har vi ligesom det. Og så er det ligesom målet for den her video. Og så har vi også klaret lidt achievements, og så kan det være, at hvis der vil lave en video mere, at vi så skal sætte... Det kan være, at I skal sætte mig nogle mål. Måske et eller andet, I synes, jeg skal prøve. Måske at... Ja, hvad jeg skal lave, hvis jeg skal lave en video mere. Det er selvfølgelig spørgsmålet, om I vil se en video mere. Af det her. Uha, vi fik 11 coins. Det kunne nok godt have været lidt flere, hvis det var, jeg havde været lidt mere taktisk omkring angrebet på de coins. Men 11 er bedre end ingen coins. Der fløj jeg da højt. Nå, lad os se. Jeg rammer den igen, og det er så fjollet, fordi jeg føler virkelig, at jeg er over den, men det er jeg ikke åbenbart. Må ikke, det går alligevel. Jeg tror bare, det er fordi, jeg vælger at give slip på den, ligesom når jeg er hen over den, og så falder jeg ned i den eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg skal ikke gøre mig klog på den, når jeg ikke ved det. Godt med coins. Vi fik 18 coins. Så vi er altså rimelig godt på vej til de 500, tænker jeg. Vi er oppe på 32. 43. Så det er gået lynkarl børge med de her. Altså nogle gange, så synes jeg bare, der spawner urimeligt mange. Andre gange, så spawner der bare urimeligt lidt coins ind. Så det er sådan meget tilfældigt, hvornår man får coins, og hvornår man ikke gør og sådan noget. Hvilket er lidt irriterende, men sådan er det. Oha, op på 58. 58 coins. Det er altså good stuff, good stuff. Så skal vi bare have 11 mere. Og vi mangler 2 nu. Så jeg tror ikke, vi får... den her del har jeg ikke set før. Nu er vi sådan nede i vandet, sådan Elder Guardian-agtig. Eller ikke rigtigt, men jo lidt. Kan man... sådan... Ja, i hvert fald havet, lad os sige det. Men jeg ved ikke, om jeg skal gå efter den der achievement, eller om jeg bare skal gå efter at samle flere coins, men jeg tror umiddelbart, at jeg har nok nu.
til at kunne købe en ny jetpack, hvis det er det, jeg vil. Men så spørgsmålet er lidt, hvilken jetpack jeg skal købe. Ej, ved du hvad, vi tager bare så mange coins, vi kan, fordi det kan næsten lige så godt betale sig. Eller det kan nok bedre betale sig, end at få den achievement, vi kan få på et andet tidspunkt. Nu er vi rimelig godt flyvende. Rimelig godt. Sådan der. Og vi er allerede videre til den næste del. Jeg tror, min rekord var 1700 et eller andet. Så det kunne være meget fedt at se, om vi kan slå den. Det ville være super fedt, men måske ikke. Ja, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Men lige nu klarer vi det i hvert fald rimelig okay. Og det gjorde vi så ikke mere. Jeg skal lade være med at sige sådan noget der, fordi så stresser jeg mig selv, og så bliver det bare sådan, så går det ikke så godt. Men nu er det i hvert fald tid til, at vi skal købe en ny jetpack. Og så spørgsmålet så, hvilken jetpack vi skal have. Altså, der er jo en... det her år. Der er en del fede, men den fedeste er jo nok næsten denne her, men den kan vi jo ikke rigtig få. Vi kan tage denne her, Laser hedder den. Eller Classic, eller Golden. Vi har Machine Gun nu. Altså, jeg synes, de der to, de minder meget om hinanden. Den der, den er bare golden, i stedet for at være sådan kedelig og grå. Og den der, den er sådan lidt, den er også meget fed. Men jeg synes umiddelbart, at den her ser fedest ud, men den der er også rimelig fed. Nu har vi købt den, så har vi aktiveret den. Så har vi den. Og så har vi simpelthen fået en achievement mere. Hov, jeg kommer altid til at gå ud. Det er lidt fjollet. Men nu har vi kun 5 coins, så vi havde 5 coins i overskud fra sidste gang. Og så kommer der sådan noget rødt noget ned, når man flyver. Det er sgu da meget fedt. Det har 100% været alle de penge værd. Eller det ved jeg ikke. Man kan ikke rigtig bruge dem til så meget andet, så jeg synes måske, det er meget sjovt at købe. Sådan der. Og så tror jeg, at det her det bliver den sidste flyvetur i den her video. Så må I lige skrive, hvad det er, vi skal, hvis vi skal lave en video mere. Det må være op til jer, om I vil se mere. Okay, der døde jeg sådan rimelig hurtigt, så vi tager lige en sidste flyvetur og håber på at komme rigtig super duper langt. Det kunne være super fedt at i hvert fald komme op på minimum 500, vil jeg sige. Og så forhåbentlig også få nogle coins. Så skal vi ikke sige, at scoren skal være minimum over 500, før vi kan stoppe. Det tænker jeg. Så har vi også ligesom sat os et mål. Men ikke alt for urealistisk, men sådan så der også samtidig lige... Når at blive lidt flyvetur med den nye jetpack, så vi lige kan nå at se den anden, nu hvor vi har givet så mange coins for den. Men så ville det jo så også være rart, hvis vi kunne få nogle af de coins tilbage, ved ligesom, at der spawnede nogle coins i den her verden, så vi kunne samle dem. Det ville jo være, okay, der var lige nogen der. Og så misser jeg dem fuldstændig. Så det var super godt. Rokker mig og misser fuldstændig, det er super. Okay, der kom vi godt igen og fik samlet 11 ud af de 12 coins. Det er jo ganske, ganske udmærket. Så vi er oppe på 17, så nu har vi 22 coins. Så det er jo ikke helt nok til at købe noget, men jeg tænker umiddelbart også, at hvis det er, at vi laver en video mere, så kunne det godt være, at jeg skulle måske købe nogle flere af de der glitter ting bagved. Prutter er det vel. Sådan så der er nogle forskellige at vælge imellem. Ikke at de gør det store, men jeg synes bare, det er meget sjovt. Oha. Så fik vi lige samlet lidt flere coins, og vi har faktisk en ganske udmærket score. Ikke toppen af poppen, men heller ikke proppen af at drop. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Men vi kommer næsten op på de 1000, tænker jeg. Det burde vi næsten kunne. Oha, og det er gode coins det her. Det er rigtig gode coins. 92 coins. Og næsten 1000 i score, det er altså ikke noget, man kan klage over. Det ville også være fjollet. Og nu dør vi. Nu døde vi. Ej, det var irriterende. Nå. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide like. Hvis I vil se mere af Jetpack Joyride, så skriv det i kommentarerne. Og så ses vi næste gang. Hej hej.